Jørgensen, Pokkejenner her. I dag skal vi åbne part 2 af Shrouded Fable. Af de andre kort part 2. Så den hopper vi ned til lige om et øjeblik. Og hvis du ikke kan huske, hvordan Shrouded Fable ser ud af det japanske, så ser det sådan her ud. Og det hopper vi ned til lige om et øjeblik. Men lige inden vi gør det, så den anden om 14 dage eller sådan noget, der udkommer det nye sæt på engelsk, altså Shrouded Fable, bare på engelsk. Så gå ud og bestil det nye sæt på engelsk. Vi begynder. Den første pakke er andet afsnit af Shrouded Fable. Vi trækker noget mega fedt pål sikkert. Vi har en flyvende ting. En miau. En lille rev. Prøv lige at se, guys. Folkens, en YX. Wow. Hvor er det et fedt kort. Og en non-hollow. Den propper vi lige ned i en sleeve. Håber alle har det rigtig godt. Og en fantastisk god dag. Mega fedt. Vi propper lige ned i sådan en toploader. Prøv lige at se. Mega fedt kort. Vi hopper ind i den næste. Det her, det er part 2 af den her video for sidst med det andet. En Houndour. En edderkop. En Bewear. Så Bewear derude. En træner. Og en legendarisk, jeg tror det er Sønejak. Vi har en Zubat. En frø. En miau. En edderkop. Og et bøjse. Vi har Rowlets udvikling, et spøgelse, en Gold Bat, et YX-kort af den nye Pokémon. Jeg ved ikke lige, hvad den nye den her Pokémon hedder, men hvis der er nogen, der ved, hvad den hedder, så skriv det nede i kommentaren. Så finder vi ud af det. Og non-hollow. Den slifer vi lige derop. Og der ryger lige sådan en toploader. Mega fedt kort. Vi fortsætter.
Vi har en Persiac. En hund. En udvikling til Horsey. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Og en sådan en. Og nu er lige en toploader, så vi ikke ødelægger kortet. Mega fedt kort. Så fortsætter vi. Vi har en 1K, en Fur Flu, en Croagedon og en Bat, et slot, vi har en Horsey, en Beware, Croagedon eller Croagedon Dundee. Vi har en Routed sidste udvikling og en Ancient Moth. Vi har et spøgelse, en edderkop, en miau og et hollow legendariske Tapu Bulu og et timeglas. Så leder vi lige ned i en sleeve. Prøv lige at se det kort. Mega fedt. Vi fortsætter. Et spøgelse. For satan. En Gold Bat. En Persiac. En legendarisk en. Så. Jeg hopper ind i den næste. Vi har en lille tyk mand. En drag. Crow Gun. Og en EX. Wow. Hvor et fedt kort. Er du sindssygt, det er et fedt kort, mand. Og en Espion. Ikke Espion. Den prøver vi lige ned i en sleeve. Og den ryger lige ned i en toploader. Wow. Mega nice kort. Mega fedt artwork. Fordi jeg er EX kort. Jeg håber, alle har det rigtig godt. Og nyder deres weekend. 1K. Horsey's
udvikling. Axew. Fossil Pokémon. Future Morph. Bewares første udvikling. En Absol. En elefant. Man, hvor fedt! Et alt kort med et spøgelse Pokémon. Nej, hvor er det nice kort. Og et bøjse. Den bliver vi nødt til lige at proppe ned i en sleeve. Nej, et fedt kort. Det bliver også lige nødt til at komme ned i en toploader. Prøv lige at se et mega fedt kort. To pakker tilbage. Vi har en Rowlet. En Zubat. En hund. Og et lilla kort. Det ligner sådan en flaske. Også mega nice kort. Og en Hypno. Den propper vi lige ned og ser en sleeve for en toploader. Mega nice kort. Kan vi få noget rigtig sygt i den sidste pakke? Vi har en Eevee. Rowlets udvikling. En flyvende motor. Og en Dragonite Hollow. Og en træner. Prøver lige ned i en sleeve. Wow. Tusind tak, fordi I så med på part 2 af Shrouded Fable, og håber, I får en fantastisk weekend derude. Hej! Hey folkens, velkommen tilbage. Vi rykker over i det andet studie, og vi skal se, hvilke polls vi fik pullet i den boks. Så de kort, de kommer nu. Det var de pulls, vi fik i anden parten af boksen. Den næste boks, vi skal åbne, er en boks, der er rimelig kendt, som også er japansk, men det er faktisk Celebration japanske Pokémon-kort. Og den er rimelig populær i mange steder. Så det bliver den næste video, hvor det bliver en hel part, hvor vi laver hele videoen, hvor der bliver kun en enkelt video, i stedet for et part 2. Så det bliver næste video. Men inden vi lægger det andet til side, så vil jeg lige huske at sige, gå lige ind og subscribe, gå ind og like, og hvis du kan lide mine videoer, jamen så gå lige ned og smid en kommentar, og så er det sgu alt godt.